Sådan der, så er der gang i optagelsen, Thomas. Og så er jeg også klar til at gå i gang. Har du valgt antal karakterer? Det tror jeg da, har jeg ikke. Jeg har valgt to karakterer. To karakterer, jo. Jeg er klar. Yes. Nu er det jo to blå hero-spillere mod hinanden, så nu får vi se, hvad decks vi har valgt her. Det er formentlig noget af det samme. Det er det værste ved det nye meta. Nu skal folk jo ikke komme med alle deres med deres blå hero. Det har vi andre siddet og spillet i alle de hårde tider. Lige præcis. Lad os se, får vi lige dække noget her. Så prøver vi at sætte sådan der. Boings. Jeg skal også møde noget blok, der er næsten regnet. Ja, selvfølgelig. Altså, jeg er jo gammel Qui-Gon-spiller, har bare nydt det så meget, altså. Så er det jo skønt at se ham komme stærkt tilbage. Altså, jeg synes altid, han har været god, men han har jo fandme fået et løft, ikke? Og så har jeg har spillet meget, sidste kamp spillede jeg, hvad hedder det, hvad fanden er det, hun hedder? Ahsoka, ikke? Nu prøver jeg så lidt med Kanan og prøvede ham af i går også, og det er sgu mere consistent, det er det sgu. Man skal ikke sove på hans den mulighed han giver for med sin ability. Det skal man fandme ikke. Nej, han er fantastisk stærk, det er han altså. Han er virkelig en force to be reckoned with. Og det ja. Altså, jeg synes også, at Ahsoka var sjov at spille med, men hun er sværere at spille med, fordi man skal meget tidligt vide, hvem modstanderen går efter. Her kan man være sådan lidt mere, ja, okay, så gør vi sådan her. Jeg synes, hun er en god karakter. Det er bare, altså, hun har en ability, som er lidt for lidt brugt, ikke? Altså, hvis man skal sige noget om det. Ja, men det tror jeg, vi er enige om. Og det er også det, der er problemet ved hende. Hun er svær at få brugt hendes ability på. Man har jo ligesom betalt pointkosten, og der synes jeg ikke, hun helt var værd at alligevel bruge det, eller miste den ekstra Qui-Gon-terning på. Så. Nu får vi lige blandet her, og så trækker de sidste to op. Jeg har valgt at beholde Force Misdirection og Lightsaber til mand, fordi jeg har erfaring med, hvis man ikke får de våben ud til start med, så kan det godt blive en hård kamp. Men det ser jo rigtig fornuftigt ud der. Så får vi lige taget det der af, og så zoomer vi lidt ind. Du spiller simpelthen Ray Poe der. Det er altså også et godt dæk der, bare starter. Ja, det der jeg lavede det til at starte med, lavede det, du ved, sådan noget. Nu bygger jeg et dæk af de der suplager, fordi jeg synes, at man skal prøve, og så med alle mulige, du ved, hævekorten. Og så bliver det sådan stille og roligt bygget ud. Jeg er ikke klar at rulle det. Jeg har rullet 5. Ja, 5. Oh, ja, men du kommer over til og ved hvad? Jeg tror simpelthen vi spiller hos mig, fordi jeg gider ikke have du recurre de der skide de der pokkers. Nej, det tænker jeg nok. Nå, jeg tror det første vi gør, det er at vi ruller Kanan ud. Yep. Det ser jo meget fornuftigt ud. Jo, det er der nogen der vil forstå. Ja, og lidt ubehageligt. Det synes jeg faktisk, det var. Nå, det er der ikke noget, der er. Så ruller vi her og giver en skade. Det krøjder. Ja. Det var i hvert fald ikke lige så godt. Nej. Ja,
Jeg tror, vi gør det, at vi resolver hans 42. Giver der 2 i skade der. Og så tror jeg, vi... Ja, det skal Ray. Eller hvad egentlig? Jo, vi skal sgu have Ray ned med nakken. Det gider vi ikke, det der. Og så tror jeg simpelthen, at vi kører... Jo, jeg tror, vi kører Lux Protection ud. Du kan ikke høre mig nu, vel, Thomas? Nej, jeg skal bare lige sikre mig for kameraet, men altså, grunden til at gøre det her, det er fordi, at jeg selvfølgelig gerne vil kunne bruge min Force Mister Direct, hvis han ruller noget, der er rigtig godt. Og så har jeg lavet mine 2 terninger lidt ud. Du skal lige huske at tage de 2 skade, Thomas, til Ray. Kan du høre mig, Thomas? Thomas, kan du høre mig? Nu kan jeg høre dig. Fint, du skal lige huske at tage de 2 skade til Ray. Jamen, det var det, jeg prøvede for at spørge. Jeg kunne ikke lige se, hvem det var, du pegede på. Åh, oh, fint nok. Jeg kunne ikke høre, hvad du sagde. Jamen, Han har jo, hvad har han, han har removal i sit dæk, han har jo guard, han har force misdirect selvfølgelig. Han har formentlig også defensive positions, og der kommer han så der. Så spørgsmålet er, om han skal have fjernet hans terninger nu, fordi at han kan lave nogle powerplays jo. Eller om jeg bare skal få rullet Qui-Gon ud. Ja, jeg tænker lige lidt her. Det er jo de der skide honor guards der. De røvirriterende. Jeg tror, vi vælger at resolve hans 2 skade mod Ray. Og så smider vi en Ancient Lightsaber på Qui-Gon. Nej, ved hvad, det, jo, det gør vi, det gør vi. Grunden til at gøre det her, det er så fordi jeg har guard. Man kan sige, at man burde måske have ventet lidt ud, men nu smed han den ud, så han ville nok fjerne mine 2, og alligevel, så kunne jeg lige så godt få fyret den af. Kan du høre mig nu, Thomas? Jamen, jeg kan høre dig nu. Lige nu kan jeg. Ja, fint. Jeg skal bare lige, fordi jeg har sat en tryk til at recorde. Nu kan jeg ikke. Nu kan du ikke? Okay. Men du kan høre mig nu. Det er fordi, indimellem så går jeg så igennem alligevel. Du rullede simpelthen specials ud. Og hvordan er det nu? Så giver han mit skjold til en karakter, og så kan jeg flytte en vende en anden terning til verden. Ja, det er jo satans. Vi ruller Quaker ned. Så garder han nok min jeg tager min honor guard. Jeg tænker, vi bruger honor guarden på 2'eren. Ja, det lyder også meget fornuftigt. Ja, så tror jeg, vi vi tager et skjold. Jeg vil simpelthen ikke af med min removal her. For dem ændrer han selvfølgelig nu til... jeg har selvfølgelig ikke nogen ressourcer, det har jeg selvfølgelig lige glemt. Eller kunne jeg jo lave en Force Mister Direct. Men det bliver ikke muligt, men jeg kan måske fjerne den en. Jeg skulle nok have rerollet.
spiller min guard. Jeg har lavet lige en fejl der. Jeg glemte lige, at det var selvfølgelig kun en, jeg kunne fjerne. To skader på Frederikon. Yes, så tror jeg, jeg claimer. Det var ikke lige optimalt spil. Men det er vigtigt for mig at starte, så jeg kan få min medication ud. Okay, der har vi fået lightsaber på, og vi har allerede en på ham, så nu begynder det jo at kunne ligne noget. Så spørgsmålet er, om han spiller en hit and run nu, fordi det kunne han jo godt finde på. Hvor mange kort trak du op? Trak du kun et op? Hold da kæft, hva'? Så vi kan jo guarde dem, vi vil egentlig gerne bruge Kanan. Jeg ruller Kanan ned. Det er et af de få decks, som claimer hurtigere end mit. Det er vi meget tilfreds med. Ja, han kan godt slå i dag. Det må vi give ham. Han er he showed up. Og det er fint. Så kan vi eventuelt force misdirecte. Det vil det der kan blive til. Vi resolver en ressource her. Før, og så spiller vi lightsaber på. Det er nemlig helt korrekt. Så vil jeg også lege med. Det kan jeg godt forstå. Puha. Den er og den er helt genial mod det her dæk også jo. Sådan der. Ja, der kom den. Det regnede jeg også med. Jeg trak de to ind, så tænker jeg, nu skal vi lige vente til vi har fået lightbone, og så håber vi på en masse special. Hvorfor er det ulækkert? Jamen, jeg skal brokke om, det bliver svært at brokke over det. Ja, det er jo sat med et pænt roll, altså. Ja, det er vist mildt sagt, ikke? Ja, ja, bestemt. Jeg vil jo resolve specials. Starter med den her special. Den giver et skjold. Og så vender vi til det her. Boo! Han er kommet for at slå. Ja, skal ikke stikke sådan en lightbow i hånden på den mand. Han er more than a pilot, det kan man godt sige. Jeg tror, at jeg laver en force misdirect. Ingen grund til at få tre mere. Jamen, det er fint. Han er helt tosset med det. Vi spiller Lux Protection. Og hvad kan han sidde med mitigation nu? Han kan jo ikke sidde med meget. Så overvej, hvad mitigation du måske kan have dig. Du har jo guard, du har rød. Du har jo ikke meget. Ja, rød går der i hvert fald op for nogle muligheder. Ja, men det er også meget. Altså, du har jo defensive position, ikke? Men den har du jo ikke, fordi du ikke har battlefield. Den må du nemlig ikke bruge nu. Så sidder jeg og tænker på, hvad fanden du ellers har. Det kan jeg sgu ikke huske. Der er sgu ikke så meget, der lige ringer. Alt sammen med vist terning.
afhængigt. Vi giver quarkeren skab. Åh. Oh. Ja, det skal jeg sgu ikke gøre. Jeg synes, det er en vi ruller quarker ned. Ja. Og vil du tage skjold eller kikkel? Jeg tror, jeg... Jeg tager sgu et skjold. Jeg tager sgu et skjold. Husk din skjold. Det er sgu rigtigt. Det er sgu rigtigt. jeg siger pas. Jamen så tænker jeg at vi giver Ray nogle beats. Jo. Det er modtaget. Syv er modtaget. Ja. Så spørgsmålet, hvad man skal gøre her. Jeg har jo to terninger, der ikke rigtig viser noget, der burde kunne give et eller andet, vi kan bruge. Så jeg tror, jeg vælger at rerolle. Jeg reroller simpelthen. Ikke meget for at komme af med den guard, men jeg bliver nødt til at få noget ud af de terninger der. No! Sådan, my man. Åh, ja, det er simpelthen hårdt det der. Ja, men ved du hvad, jeg bliver nødt til at... hun er på 6. Jeg kan jo ikke dræbe hende i den her tur, men... Det går simpelthen ikke, ikke... Hvis du får en hit and run til, så er jeg jo sat med på den altså. Jeg tror, vi vælger at gøre... Nej, vi ser pas. Grunden til, at... Ja, det er satans. Modtaget. Det er da altid noget. Nu... bum, bum, bum. Hvad gør vi her? Vi må næsten få Qui-Gon ud, simpelthen. Han sidder formentlig med en hit and run igen. Så spørgsmålet er, om jeg ikke skal shielde op. Problemet er, de der skjold, de hjælper jo ikke meget mod den der. En fucking satan, den lightbow der. What to do, what to do. Vi kan jo give ham tre skjold der. Vi kan selvfølgelig også bare... Ja. Vi prøver at rulle ham ud for skade igennem. Eller kommer vi aldrig igennem noget her, tror jeg. Vi ruller Quaker ned. Og vi giver dig en skade. Jeg ruller Qui-Gon ud og giver dig en skade. Kan du høre mig nu? Nu kan jeg høre. Ja, jeg ruller Qui-Gon ud og giver dig en skade. Du vil tale til mig, og så tænker jeg, nu går der stille længe. Jeg ruller Qui-Gon ud og giver dig en skade på Shotus. Ja, på Rey formoder jeg. Se!
Det var ikke lige, hvad jeg ville se. Må man sige. Hvis han spiller hit and run nu, så er jeg burkt. Det gør han ikke. Sidder du ikke med en hit and run igen? Så var der ikke noget spørgsmål om, hvad det var, jeg skulle. Nej, det er det. Og ruller en masse. Det er så ulækkert, det der. Det er set værre. Så du fjerner alle skjold og giver 3 skader, er det ikke sådan, den er? Nej, enten 3 skader, eller fjerner alle skjold og giver 2. Det er også ubehageligt. Og du har formentlig også all ends og alt muligt juicy shit i det der. Der er det. Hvad har han liggende? Han har 1, 2, 3. Og så 4, 5. 5 liggende. Så hvis jeg healer 2, så kommer jeg ned på 5. Så overlever jeg lige præcis. Jeg vælger at heale 2 for Quaggan. Det er lige godt satans. Sådan en all-in, den havde lavet lidt for meget rav i, det kunne jeg godt se. Ja, det er bare 3 skader uanset jo. Yes, så er han på 7 igen. Sidder du med noget, der kan overraske mig? Lad os se, hvad har du liggende? Jeg tror, jeg spiller Ancient ud her. Ancient på Kanan. Kan du høre mig, Brygman? Ancient på Kanan. Ja. Og jeg sidder simpelthen og holder på den sound alarm, indtil at han ruller noget mere skade. Jeg tror, vi skal rerolle noget. Det er bare sådan. Ja, der kommer et reroll her. Ja. Går han efter mere skade. Der er stadig 4 kort. Den er ikke god, du. Okay. Ja, stadig lidt væk. så tror jeg, at det er tid til, at vi ruller. Ved hvad? Og lad os presse ham ud i, at hvad med ham Kane der? Skal han aldrig i gang? Ja, jeg tror, vi smider en Lux Protection. Vi prøver at trække den lidt. Jeg vil stoppe en special. Tak skal du. Og vinder den her. Ja, så har han 3. Så har du 3. Så kommer jeg op på 10, så begynder det at blive ubehageligt. Jeg bliver næsten nødt til at... Altså det her kan jeg stadig godt tage, så indtil det er lethal, så vil jeg simpelthen vente.
eventuelt til et skjold, jo. Hun skal bare have 4, så er hun død. Det er jo ikke meget. Jeg kan sådan set redde ham ved at... Møgkort, der hele tiden giver skjold. Sådan der. Det får han lige, ikke? Det får han lige. Ja. Så kan han nemlig tage et skjold bagefter os, og så kan han max få 2 på den der. Ja, nu garter han. Jeg vil også have en lightbow. Bare fjerne alle dine skjold. Sådan der. Den er så ubehagelig, den lightbow, jeg vil også have sådan en. Nu kan vi vel egentlig godt have chancen for, at han får det igen. Så det er måske tiden at gøre det. Simpelthen også for at få ham til at miste nogle kort. Det tror jeg, skulle vi gøre. Han sidder jo. Er en risiko for, at han ruller 4. Ja. Du får lige lov at reroll, og du skal bare reroll. Nej, hov, nå, ja. Du skal bare reroll. Nej, bare den ene. Jeg vil ikke risikere, at du får 4. Any number of opponents die. Any number of opponents die. Okay, så du vil kun have at reroll den ene, så jeg reroller den her. Ja. Den skal du ikke reroll. Vi skal ikke risikere, at han får 4, kommer jeg lige i tanke om. Wee! Han sidder med en... Du sidder med en Force Misdirect, gør du? Det er i hvert fald en mulighed. Der er heldigvis mange af de der gode kort, jeg kunne sidde med nu. Ja. Jeg tænker, på et eller andet tidspunkt skal Kana måske. Ja, det er nok. Det er nok sandt. Det er nok sandt. Jeg vil ikke af med de her kort. Nå, Mads lige skriver. Nå, decision. I de der blå dæk, der er sådan, man heller ikke. Nej, det er et helvede. Ja, jeg tror, vi simpelthen vælger at rulle Kanan ud nu. Nu kan vi ikke trække den længere. Du har også slowplayet ham. Super. Så passer du vel bare. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg falder hele tiden af Discord, ser det ud til. Vi spiller high ground. Det var da ulækkert. Nej, det er selvfølgelig high ground. Det har jeg helt glemt at tænke på. Jeg tror, jeg disrupter dig for 1, før jeg tager min action, og så reroller jeg.
Og det, jeg står i her, det er jo, hvad for en jeg skal discarde her. Fordi det er jo super fedt at få nogle skjolde efter på Kanan. Det kunne jeg ret godt have brug for, så jeg tror desværre. Men Shoto Saber kunne også være virkelig god. Jeg har ikke brugt min anden caution, så det bliver simpelthen den der. Og ikke nogen skade. Peace. Der var lidt noget pis. Modtaget. Nu har han det ikke godt, den kære mand. Jamen, vi bliver næsten nødt til at... det synes jeg er træls. Giv mig lige 2 sekunder. Jeg har begge mine guards deri, og der er også en force misdirect. Sound the alarm. Så hvad har jeg ellers? Og meget af min mitigation, der er røget. Så måske skal jeg bare claime, og så ligesom ødelægge hans mulighed for at gøre noget. Ved du hvad, jeg claimer simpelthen? Det kunne godt være, det var en fejl. Det var det nok. Jeg vil simpelthen ikke af med min Shoto Saber. Ja, der kommer noget redeploy til mig. Det er rigtig, rigtig fint det her. Nu kan han godt rulle den. Jeg erstatter Shoto Saber med Raze. Jeg har stadig ikke noget mitigation. Jeg skal lige finde terning. Doinks. Jeg har fundet den terning. Den loader. Den er lige lidt lang tid om at loade kortene her. Yes. Yes. Til gengæld ruller du flot. That's what I like. Jeg ruller quaker noget. Ja, det var sgu da lidt af et roll, når alt kommer til alt. Hvad skal vi gøre med det? Alligevel 5 skader, så har vi kun 1 fra at dræbe. Det er rigtig fint. Så kan jeg tage 2 skjold. Ja, så tvinger jeg ham ud i at bruge det. Jeg har ikke noget removal. Nej. Så det er sådan set nok til at
Jeg kan selvfølgelig tage to skjold. Det tror jeg egentlig, jeg gør. Problemet er, hvis han har en all in, det kunne han sagtens have. Ja, nu sidder du nok med en all in, Thomas. Det kunne være rigtig fint for dig, ikke? Så jeg tror, at vi spiller det safe, og så får du 5 skade til Ray. Han er sgu ikke død endnu. Han er sgu ikke død endnu, nej. Du kan nu have taget skjold. Jeg tager sgu to skjold. Jeg tager to skjold. Ja. Og jeg slår ham igen. Smooth. Den har jeg så varmet i 2 runder nu. Jamen, jeg tænkte nok, du sad med den. Jeg sad også og holdt øje med, om du havde skjold, altså. Men ja. Meget gerne, ja. Jeg lavede jo en fejl der. Ja, men selvfølgelig. Du sad selvfølgelig med den synchronicity. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg glemte det i den her runde. Nå. Jamen, så synes jeg da næsten, vi skal... Jeg tror, vi kører en Lux Protection ned. Hvad skal du bruge alle de penge til? Vi har ham skjold. Det er perfekt, så kan jeg riposte og dræbe Ray. Nej, det kan jeg sgu ikke. Hun er kun på 8. Fuck. Det var jo slet ikke optimalt. Det gjorde det mig. Jeg havde simpelthen selv forkert her. Sidder nok med en Force Mist Direct, som han ikke vil smide. Nu prøver vi at lokke ham ud i og få brugt den. Jeg kan ikke gøre så meget andet her. Ruller Kano noget? Kommer den Force Mist Direct der. Det fede er, at det er bare, der har været truslen i 2 runder, der er ikke sket noget. Ja, det vil gøre et eller andet. Nej, det er fordi han har slået den fra. Men hvad er spørgsmålet er, om det er ham? Han hedder sgu da ikke Mads Utzon. Jeg prøver at se, om jeg kan invitere ham her. Det er ikke det, jeg ved. Ja. Jeg var uheldig, du kunne godt have rullet noget bedre hånd. Ja. Jeg tror, vi jo bruger hans. Eller hvad? Jo. Ja, vi bruger hans, og så giver vi 2 i skade og dræber Ray.
Hov. Nå, fuck, du har 11 liv. Jeg troede kun Ray havde 10. Hun har heldigvis 11 liv. Det var da irriterende. Det var decideret ubehageligt. Jamen, hvad gør jeg så? Jeg tror, vi er ude i, at jeg claimer. Ja. Åh, den er svær at dræbe i en Ray. Nu gider du ikke holde på dem mere. Oh, sorry, jeg kom lige til at hive lidt for mange op på hånden. Jeg lægger dem lige tilbage her. Boings, boings. Det var bare sådan en kamp om skjold, ikke? Fuldstændig. En lang kamp. Kan vi lige så godt få Shoto ned her. Ja, han sidder nok med en hit and run nu. Der er ikke mange kort tilbage. Jeg kan alligevel ikke gøre andet. Ikke meget skade. Det er udmærket. Jeg tror, jeg ruller Kanan ud også. Det var da en masse lort. Skal vi ikke bare hit and runne? Jo, det tænker jeg nok. Det var da ubehageligt. Kom så med den all in. Den er der. Oh. Boo. Ja. Du kan give så meget skade med den. 3, 5, 8. Ja. Er det, ej, er det 8, er det ikke? 3. 3, 5. Ja, altså. Så kan jeg vinde den der. Ja, lige præcis. Ja. Jamen, jeg det var ikke ked af, at der var to blanke, altså det nok ikke. Ja, det er stærkt med den race saver. Ja, fedt spil. Vi kører igen, du. Jeg tror bare, at jeg lægger den på toppen og blander, for jeg tænker, at alle de her terninger, der ikke lige var ikke generer, hvis man slipper det hele. Det er selvfølgelig rigtigt. Det kan vi godt gøre. Fordi hverken Ray eller Poe-terningerne, de har heller ikke ret. Men det er en fed matchup, det her, ikke? Jo, det er sjovt. Det er helt klart sjovt. Det er spændende at se, hvordan de klarer sig mod hinanden. De kære heroes der med skjold, altså. Nu prøver vi lige at se, om det passer. Jeg mangler åbenbart et kort. Jeg reloader lige hele mit dæk her. Så stiller vi lige Ray's lightsaber til side. Det er den eneste, der ikke loader. Sådan der.